Sådan der, nu kan jeg se dig. Kan du høre mig? Sagtens. Fedt. Kan du vende telefonen om, så jeg kan, når du ligger på skroen? Det kan du tro. Yes, det der, det ser meget bedre ud, det der, synes jeg. Og tak, for du vil komme og deltage. Det er jeg meget glad for. Velkommen. Til at starte med, vil jeg gerne lige høre, eller have du præsenteret dig selv sådan til alle med, på hvem du er? Yes, jeg er lige ved at vente den helt rigtigt, den her telefon. Ja. Sådan. Jeg hedder Torsten Geil, og jeg er medlem af Folketinget for Alternativet. Man plejer at sige last man standing, fordi jeg er den eneste lige nu, der er medlem af Folketinget for Alternativet. Men jeg plejer også at sige, but not alone, fordi jeg har jo virkelig masser af gode hjælpere, og vi har masser af gode medlemmer, og ja, i det hele taget, så føles det slet ikke så ensomt, som der er nogen, der går og tror. Det føler jeg, tænker jeg nemlig, det kan være meget ensomt at lige nu være en del af Alternativet. Altså, til at starte med i hvert fald høre, efter sidste valg, der gik det ikke så godt i hvert fald. Hvad tror du, der gik galt? Jeg tror, altså efter sidste valg i 19, hvor vi kom ind med 5 folketingsmedlemmer, i stedet for de 10, vi kom ind med i 15, jamen jeg tror, der gik det galt. Vi havde alt for mange møgsager. Jeg tror, folk var i tvivl om, vi havde styr på vores shit. Jeg tror, at altså, vores politik er stadigvæk den bedste i Folketinget. Den er der ikke noget galt med. Der, vi har aldrig haft nogen sådan politiske problemer eller skandaler eller noget. Men det er jo personlige møgsager. Altså, der har bare været for mange mennesker, der ikke har været dygtige nok til at tænke på tid over sig selv. Mm, helt sikkert. Men når jeg snakker med mine venner omkring Alternativ, så er der mange, der siger det her. Hvad står I egentlig for? Sådan, vi ved alle sammen, at I går meget ind for klimaet, men ellers alt andet er lidt rodet, føler vi. Ja, altså som du selv siger, så er det vigtigste for os er jo klimaet og naturen. Vi er jo kommet som fordi Danmark skal have et grønt parti. Og det er jo fordi, at vi er ved at ødelægge klimaet fuldstændigt. Men altså, vi står også for at arbejde mod økonomisk ulighed, for eksempel. Vi kan ikke forstå, hvorfor folk skal være så fattige i Danmark. Altså, vi er så rigt et land, og alligevel så er vi bestemt, at der er en hel masse, der skal være fattige. Det kæmper vi også imod. Jamen, så arbejder vi for at involvere mennesker, også involvere unge, i at udvikle deres uddannelser og lytte på, hvad det er for nogle ønsker, de har til uddannelsessystemet, og også deres klubber og deres liv i det hele taget. Så altså vi er et frihedsparti på den måde, at vi mener, der skal være personlig frihed for den enkelte. Mm. Men det er ikke en frihed til at smadre den natur, som dine børn skal leve i, eller den klima, som dine børn skal leve i. Så vi er også et frihedsparti, men det skal være frihed med et vis ansvar. Ja, helt klart. Det forstår jeg godt. Det giver også god mening. Og tænker jeg, også efter sidste valg, der efter Uffe Elbæk forlod partiet, kan man sige, så meldte alle, så forsvandt alle de andre, og du blev stående. Hvad var det, der gjorde, du tænker, nu bliver her i Alternativet? Jamen altså, grunden til, at de andre forlod partiet, var, at de er utilfredse med den demokratisk valgte leder. Mm. Og jeg forlader ikke mit parti, fordi jeg er utilfreds med en demokratisk valgte leder. Altså, hvis man er det, så kan man jo, må man jo stille op. Altså, det er jo demokrati, så må man jo stille op og prøve at vælte lederen og selv blive leder eller sådan noget. Så jeg kan slet ikke, jeg kunne aldrig finde på bare at svigte alle dem, der har stemt på os, og alle dem, som har hjulpet mig i Folketinget, ved bare, at de skal høre i medierne, at nu er vi alle sammen skredet. Altså, det er jeg bare, sådan er jeg bare ikke opdraget. Det giver mening. Men du har ikke nogen problemer med Josefine Fock, der blev valgt? Altså, nej, ikke på den måde, at når medlemmerne siger, det er hende, der skal være vores leder, så samarbejder jeg med hende. Mm. Så altså andet kan jeg ikke gøre, vel? Det er jo det, man skal, altså. Og det gik også fint i lang tid, men så trak hun sig. Og nu skal være en ny leder. Og kunne du finde på at stille op til det? Nej. Det ville være dumt af mig. Altså, det ville være at samle alt magten i partiet bare på mine hænder. Og det tror jeg ikke er klogt, fordi jeg forhandler jo politik i mange ministerier. Mm. Uddannelsesministeriet, klimaministeriet, flygtninge, integrationsministeriet, skat, osv. Ja. Og der lederen, Josefine, har forhandlet i en masse andre ministerier. Hvis jeg så skulle være formand for partiet også, så skulle jeg både tage alle forhandlingerne,
Og jeg skulle også sådan være udadvendt, du ved, være ude og i hele landet og besøge vores, alle vores medlemmer osv. osv. Så samle alt magt på hænderne på den eneste folketingsmedlem, der er hele partiet. Det ville være dumt, når det er sådan, vi har så meget brug for hjælp. Helt sikkert. Men det er lidt sådan, der alligevel har haft den her følelse, at du har haft alle tingene på dine skuldre alligevel. Har det ikke været lidt sådan? Nej, det har det faktisk ikke. Altså det, som jeg siger, jeg er last man standing, but not alone. Altså vi har rigtig mange gode følgere og medlemmer, vi har tusindvis af medlemmer. Mange har kontaktet mig og sagt, har du brug for hjælp, så skal du bare sige til. Vi har en masse folk i byrådet rundt omkring i landet, som også hjælper til. Vi har en stor stab på Christiansborg. Så i virkeligheden føles det slet ikke så ensomt, som folk går og tror. Det er da dejligt at høre, synes jeg. Så nu har vi hørt lidt om alternativt, så vil jeg gerne lige snakke om dig mere. Sådan, start med, hvordan din interesse for politik startede. Jeg har altid været haft interesse for politik. Jeg har altid været sådan en, der sad og diskuterede til middag og mente en hel masse politisk. Så jeg har altid været sådan en politisk menneske, men jeg har bare aldrig før, jeg har aldrig troet, at jeg skulle ind i politik, jeg troede, jeg blev for gammel. Og der har heller ikke været et parti, som ligesom passede til mig. Altså jeg er selvstændig, jeg er iværksætter, sådan serieiværksætter, og har mine egne virksomheder. Men jeg har aldrig stemt blot. Altså det er jo tit forretningsfolk og iværksætter stemmer blot. Men det har jeg aldrig fundet af. Altså, så jeg har egentlig været sådan en slags rød forretningsmand, der bekymrer sig også om klimaet. Og sådan en har der ikke været noget parti for. Så da Alternativet så kom, og jeg fik mulighed for at være med til at starte det, jamen så var der et parti for mig, for sådan en som mig. Og det, jeg synes, det stod for de rigtige ting. Jeg synes, det er sindssygt vigtigt at passe på klimaet, redde klimaet, og arbejde mod, at folk skal være så fattige i Danmark, altså og den der store ulighed og masser af andre ting. Arbejde for bæredygtig omstilling. Det var bare fedt. Jeg synes, det var lige meget. Jeg så mig ikke tilbage, så jeg knoklede bare for at samle vælgererklæring og lave politiprogram, partiprogram og det hele taget blive klar. Og så skete miraklet, vi kom ind. 9 mænd og kvinder i Folketinget. Ja. Men det var snart også om politik derhjemme, der hvor du boede dengang, du var dreng? Ja, det gjorde vi. Altså, jeg havde en far, der var vildt provokerende. Og han provokerede os altid og tog det modsatte standpunkt af børnene. Så vi har altid råbt og skrevet ved aftenbordet og virkelig givet den gas. Så politik har på den måde altid været en del af mit liv, men jeg troede bare aldrig, jeg skulle være politiker. Altså, hallo? Det er jo sådan nogle pissekedelige nogen, som er fuldstændig utroværdige, som sidder inde på Christiansborg og hytter deres eget skin, og der troede jeg aldrig, jeg skulle ind. Altså, det var min tanke om politikere. Det er det også i nogen grad stadigvæk, men jeg har da fundet ud af, at der findes også nogen, der faktisk kæmper for det, de mener. Men jeg havde ikke troet, jeg skulle være politiker, selvom jeg var skide interesseret i politik altid. Men det var lidt svært på, hvorfor det var alternativ, men så vil jeg gerne lige høre lidt mere om, nu når du kom ind i Folketinget, hvordan oplevede du så de andre folketingsmedlemmer bare over for dig, der var helt ny? Meget respektfuld egentlig. Altså de har jo selv været nye engang. Og når man kommer ind i Folketinget, fuldstændig uprøvet, jeg har jo ikke været studeret statskundskab eller noget universitetsuddannelse, der peger mod Folketinget. Jeg har heller ikke været med i et ungdomsparti. Jeg har heller ikke været med i et byråd, så jeg kom altså fuldstændig blank. Og skulle bare prøve at se, om jeg ligesom kunne følge med. Og det hele, det var som om at træde ind i sit eget fjernsyn. Altså alle de der politikere, som man var vant til at se på tv-skærmen, dem skulle man pludselig forholde sig til. Og de var alle sammen meget mindre, end man troede. Det ved jeg ikke, du kender det der med, at man ser et eller andet, man kommer ind i et eller andet, man har set på tv, så er det alle sammen meget mindre. Christiansborg var også meget mindre, og Lars Løkke var en lille en, og var en lille, de var alle sammen små. Men så det man gør er selvfølgelig at læse rigtig, rigtig meget på tingene. Og jeg skulle jo lave lovgivning sammen med de andre politikere ret hurtigt. Ja. Så det var bare noget med at læse og læse og læse. Jeg tror, jeg læste til at falde i søvn klokken 1 om natten med hovedet på et eller andet bilag, og så vågnede jeg op klokken 5 og læste videre i det bilag. Sådan var det de første mange måneder, fordi man var jo ikke dumme så vel, når man er den nye dreng i klassen. Nej, selvfølgelig ikke. Så jeg knoklede som sindssyg, og så det jeg oplevede var faktisk, at de andre også var nye. Og de giver de nye en chance. Altså der er sikkert steder, hvor de kunne have skåret mig helt ned.
og fået mig til at ligne en total idiot. Men folk gav mig faktisk en chance og mulighed for lige så stille at komme på banen. Og så oplevede jeg, at min erfaring som iværksætter og forretningsmand osv. faktisk kunne bruges i forhandlingerne, fordi der er rigtig mange af de politikere der aldrig rigtig har været ude i virkeligheden. Og så kommer jeg med 30 års virkelighed på ryggraden. Det kunne jeg bruge til en hel masse, og det gør jeg stadigvæk. Mm. Hvad er det, du kan bruge det til som for en fordel? Det er at prøve at tænke på det, som vi sidder og laver her i Erhvervsministeriet, eller i Socialministeriet, eller i Uddannelsesministeriet. Fungerer det ude i den virkelighed, som jeg kender? Og det er tit, jamen det ser der ud som om, at dem, der har lavet den her lov, de har da aldrig været ude i virkeligheden. Det har de sgu knap nok heller. Og der har jeg trods alt været der og haft alt muligt arbejde. Altså jeg har arbejdet hele mit liv, og jeg har også lavet virksomheder. Så har man sådan en fornemmelse af, hvordan er det derude, hvor rigtige mennesker går rundt og passer den lovgivning, vi ligesom laver nu, ind i den virkelighed. Og hvordan ville det være, hvis man skulle indføre det her i et firma eller en virksomhed? Så det er sådan, man har en masse virkelighed at sammenligne det med. Og det er ret godt, fordi den politik, man laver, skal jo bruge sin virkelighed. Mm. Helt sikkert. Det er du helt ret i. For jeg kan godt selv få den der tanke af, at de der kedelige folketingspolitikere, de bare indfører lov og sådan ikke rigtig mærker, hvad det har konsekvenser for borgerne. Det er jo det, de tænker. Man tænker nogle gange, hvordan kan de finde på at lave sådan noget? Altså, det fungerer jo ingen vejen. For eksempel, så var det det med uddannelsesloftet, det ved jeg ikke, om du kender, med at unge kunne tage flere forskellige uddannelser. Hvis man betragter den ene, så kunne man gå på den anden. Det er jo fedt, fordi der er mange, der bliver klogere. Og så fandt Socialdemokraterne og de andre lige pludselig ud af, at det kostede for mange penge, det skulle ophæves, fordi der skulle bruges nogle penge i dagpengesystemet. Det vil sige, at man tager penge fra uddannelsessystemet, fra unge, og putter dem i dagpengesystemet. Fuldstændig uden at tænke sig om, at det vil betyde, at enormt mange unge pludselig ikke kan komme videre i deres liv, hvis de har valgt en forkert uddannelse til at starte med. Og det er der, hvor man tænker, jamen hvad i alverden er det, de mennesker tænker over? Altså, hvorfor gør de det? Uddannelse er det vigtigste, vi har, og så pludselig så for at fylde et eller andet hul ud i et eller andet helt andet ministerium, så har man bare en masse penge, der forhindrer unge i at få en uddannelse eller skifte uddannelse. Og det er sådan, man nogle gange tænker, hold da op. Det er sgu for en sag. Mm. Det er helt rigtigt. Så nu vil jeg gerne sige lidt mere om, hvordan det har været der. Din op- og nedture, for eksempel i politik, om du kan fortælle lidt om dem. Nogle af de gode ting, hvor du tænker, nu er det rigtig fedt at være mig, og nogle andre, hvor du er, tænker, nu giver jeg ikke mere, nu vil jeg gerne forlade partiet. Altså, det er jo nogle af vores politiske sejre. For eksempel så har vi fået gennemført medicinsk cannabis. Altså at Danmark har fået et forsøg med medicinsk cannabis. Vi arbejder også videre for at få legaliseret cannabis. Men det, at vi fik gennemført det, at mange tusind syge danskere kan bruge cannabis til at lindre deres smerter, for eksempel, det var fedt. Vi har også fået de der lån om borgerforslag igennem. Det vil sige, hvis 50.000 borgere skal under, så kan de tvinge os til at tage noget op i Folketinget. Det er også fedt, fordi vi vil gerne have, at borgere kan være med til at styre mere. Så det er sådan nogle, du ved, politiske sejre. Når det er gået rigtig godt, jeg har også forhandlet mange millioner kroner hjem til folk med handicap. Og her forleden i finansloven forhandlede jeg penge hjem til, at unge på ungdomsuddannelser kan lave iværksætteri. Det vil sige, når du starter på en ungdomsuddannelse, gymnasium eller erhvervsskole, så i de første år, så kan du udvikle en forretningsidé. Og så kan du udvikle på den op igennem skolen. Så det vil sige, at du kan udvikle den i forhold til matematik, der laver du måske at finde ud af, jamen, hvordan hænger økonomien sammen. Du kan udvikle den i forhold til samfundsfag og finde ud af, hvor er dit marked. Så det handler simpelthen om, altså lige det her, der fik vi, jeg kan ikke huske, hvor mange millioner der var, 20 millioner igennem, tror jeg, til at unge nu kan være iværksættere, samtidig med de uddannelser, på deres uddannelse. Og så er der måske nogen, du ved, efter 3 år, så kommer de ud med en fed idé, som kan lave en virksomhed. Mm. Det er sgu også, så er man lidt glad. Så synes man, at det dur lidt. Det kan jeg godt forstå. Men nu når du siger det her med at forhandle afsløret hjem, så bliver jeg lidt til at spørge dig, hvordan kan man sådan have en indflydelse på aftalerne nu, når I kun har et mandat i Folketinget? Regeringen vil rigtig, rigtig gerne have os med i en hel masse aftaler.
Og hvis du ser i medierne, så hver gang der kommer en eller anden aftale, som er god, så står der, jamen det har det og det parti lavet, og Alternativet næsten altid nævnt. Ja. Og hvorfor vil de det? Hvorfor vil de have os med? Altså, det har jeg også spekuleret lidt over. Jeg tror, det er fordi, at vi blåstempler det lidt. For eksempel, hvis det er en grøn aftale, vi ikke er med i, så bliver folk i tvivl om, den er grøn nok. Altså, hvis Alternativet ikke er med, så bliver folk i tvivl om, den er grøn nok. Derfor er det vigtigt for regeringen at få os med i for eksempel alle de grønne aftaler. Ja. Og så hvorfor er det ellers? Jamen, jeg tror, grunden til, at vi får så meget igennem, og at vi er med i så mange forhandlinger, og bliver inviteret til så mange forhandlinger, og får lov til at bestemme meget mere, end vi har størrelse til, jeg tror også, det er fordi, de tænker, jamen måske, vi får brug for Alternativet på et tidspunkt, fordi vi har ikke tænkt os at dø. Altså lige nu er det toft, men vi har da tænkt os at overleve næste valg. Altså, hvorfor skal Danmark miste sit grønneste parti? Det er jo et godt spørgsmål. Jeg tror måske, det er fordi, der er mange, der har en idé om, at Enhedslisten, de er grønnere end jer. Ja, Enhedslisten er klart de næstgrønneste. Altså hvis du tæller op i, for eksempel, det at vi skulle have en 70% reduktion af CO2-udslip i 2030. Det er den største klimalov, den mest ambitiøse klimalov i verden. Altså den opstod hos os. Altså, det var os, der satte det mål. Og så grinede alle helt vildt, og så sagde vi, fuldstændig åndssvage alternativ vanvittigt, så gik der et andet år, så var det lov. Det er ja. Nogle af de største ting, der nogensinde er sket indenfor. Det er det største, der er sket i Danmark. I forhold til grøn lovgivning. Og det er altså os, der har udtænkt det. Og vi er dem, der har stemt for flest grønne lovforslag. Og på anden plads kommer Enhedslisten, som også er et grønt parti. Det skal der ikke have tvivl om. Jeg tror sgu mere, folk har brug for at se, at vi har styr på vores shit. Ja, helt sikkert. Ja, men tror du, vi når det med 70% revision? Det skal vi. Det skal vi simpelthen. Vi er ved at gøre det svært for os selv, fordi regeringen nøler. Der er... ja, det bliver nok for teknisk, men lige nu regner man med, at de forbedringer, der skal ske, de skal ske lige op mod 2030, i 2028, 2029, i stedet for at ske nu. Mm. Det er problemet. Vi er simpelthen nødt til at komme ud af hullerne, og vi er nødt til at lave de der planer for at spare den CO2 nu. Så lige nu er jeg faktisk lidt bekymret. Og det har jeg også været ude med alle vejen og siger i alle mine taler, at det ser ud som om regeringen er gået totalt stå. Men vi skal nå det. Det er en bunden opgave. Altså, det er ikke sådan, at vi kan sige, ej, måske vi når det. Altså, hvis vi ikke når det, så vil det have så katastrofale følger for dine børn og dine børnebørn, at vi simpelthen tror, det er løgn. Altså, det er noget med, at vi får millioner af klimaflygtninge, der flygter fra tørke eller oversvømmelser. Mm. Isbjørnen forsvinder, fordi isen forsvinder. Koralrevene dør. Flere folkeslag bliver udslettet, fordi haven stiger. Så altså, vi er nødt til at nå de der reduktionsmål på 70% i 2030. Det skal, det er en bunden opgave. Ja. Jeg skal lige lege med ideen om, at Alternativet sad med et flertal i Folketinget med 90 mandater. Hvad vil I så gøre for at nå det her, hvis I kunne bestemme det hele? Så vil vi... vi vil godt nok gøre mange ting. Vi vil tage presset af de der ungdomsuddannelser. Vi vil sørge for, at unge på uddannelse og ungdomsuddannelser ikke skal være så ekstremt stresset. Fordi der er ikke nogen, der lærer på en god måde, når de er stresset. Hvis folk trives, så lærer de rigtig godt. Så indfører meget mere trivsel på ungdomsuddannelserne og uddannelserne. Og det handler ikke om at bare lade det hele flippe ud og blive totalt loose. Det handler om, at unge vil skide gerne studere og blive dygtigere. Men når vi presser så hårdt, så stresser vi så meget, at læringen bliver så ringe. Så livskvalitet og trivsel på ungdomsuddannelserne, så vil vi op på 80% CO2-reduktion i 2030. Så vil vi sørge for, at 20% af den danske natur bliver ordentlig vild natur. Vi har 1% vild natur i Danmark. 1% tilbage. Fordi vi simpelthen har ødelagt det hele med landbrug, blandt andet. Det vil være op på i hvert fald 20% vild natur. Så vil vi have afskaffet de der ordninger, der gør, at de fattige i vores samfund skal være så fattige. Fordi vi har et fedt velfærdssamfund. Altså, hvorfor skal der være folk, der har så få penge? Så vil vi sørge for, at der kommer flere kvoteflygtninge. Kvoteflygtninge er jo flygtninge, der kommer til Danmark, som er udpeget af FN. De er plukket ud. Det er dem, der er allermest syge, allermest dårlige, allermest på den. Ude i de store flygtningelejre ude i verden, der plukker FN nogle af dem ud og sender dem til de europæiske lande. Og dem vil vi ikke tage.
altså, vi har nærmest haft helt stop, og nu vil vi tale for få. Der synes jeg, vi skal tage nogle tusinde. Vi kan simpelthen ikke være en bekendt. Det kan ikke være på sådan et. Ja, det var bare lige nogle af de ting, som... Og så vil vi lave nogle borgerråd, sådan at Christiansborg bliver meget mere åben for borgerne. Og så vil vi sørge for, at for eksempel unge havde langt større mulighed for at udforme ungdomspolitikken. For eksempel bestemme, hvordan skoler skulle være, og hvordan... Så kan man godt sige, ja, hvis man spurgte unge, hvordan skoler skulle være, så ville de bare have slik i kantinen og møde kl. 11. Det er ikke min opfattelse. Hvis man spørger unge om ting, og de faktisk finder ud af, at man mener, at det er alvorligt, så har jeg altid oplevet, at de har sådan, okay, så er vi sgu alvorligt. Så vil vi bare lave nogle forbedringer, der gør, at vi i virkeligheden lærer mere. Mm. Så jeg godt tænker mig mere borgerinddragelse på alle planer. Altså, hvis du spørger, hvad der skulle til, når vi er 90%, så kan jeg blive ved. Altså, jeg stopper lige midlertidigt her. Ja, ja, selvfølgelig. Men jeg har også fået den indtryk af, for eksempel med skolerne, at de unge sådan, har fået et nyt syn på skolen efter corona-lockdown. Hvad er dit indtryk? Hvad tænker du på? Hvad for et syn? Sådan for eksempel, at de før corona fandt, så var det jo sådan mega fedt, hvis der skolen lige lukkede ned i morgen og et par dage, men nu var det vel langt, så savner de fleste jo skolen, kan man sige. Ja, det var meget fedt at opleve, at unge de nærmest tænker om at komme i skole. Og det, jeg tror, det også har meget at gøre med, at man har brug for sine venner. Man simpelthen virkelig har brug for sine kammerater, og man savner dem. Jeg tror egentlig mere, det er det, end selve undervisningen, man savner. Skolen er også et fedt sted at være sammen med sine venner. Ja, det er det der. Så her afslutningsvis, så vil jeg selvfølgelig starte med at spørge dig, om du har nogle spørgsmål til mig? Jamen, kan du ikke fortælle lidt mere om dig som influencer og den kanal her, og hvem der normalt plejer at sidde i den her stol, jeg sidder i nu? Ja, det vil jeg da meget gerne. Ja, jeg hedder William Elmark, og jeg er 18 år gammel. Jeg bor over i København, så laver jeg det her podcast noget online, hvor jeg gerne vil snakke med alle mulige spændende mennesker, helt både politikere, nogle der bare studerer ligesom mig, eller alle mulige andre musikere har jeg også haft med. Og ofte tager vi fokus eller udgangspunkt i svære emner, som for eksempel angst, depression og liv med gigt og sådan ting der, for at se den bagsyre medaljen, som ofte kan være i livet, fordi ofte på sociale medier og især Instagram har jeg fået det indtryk af, at vi ser kun, når det går godt, de gode tidspunkter, vi ser ikke, når folk har det dårligt og sådan ting der. Så vil jeg bare have den her platform, hvor jeg kan snakke med alle mulige om at de har af problemer, sådan til de unge, der nu må se det her, tænker, okay, jeg er ikke alene med for eksempel angst eller depression, fordi jeg lever også selv med nogle diagnoser, kan man sige. Så det er ofte godt meget ved at fortælle folk. Hvis du nu skulle give et godt råd til Alternativ, altså vi er jo et parti, der har været ude i et stormvejr. Vi har landets bedste grønne politik og ungdomspolitik. Vi er landet på benene igen. Vi er ved at ryste chokket af os, og vi har tænkt os at gøre en forskel i den her verden næste 100 år. Hvad vil dit råd til os være? Mit råd til jer? Altså, jeg tror, sådan set, jeg vil give det råd, som jeg siger til mange følgere, hvad næsten hver gang vi laver det her, det er, at du skal gå ind i tingene med hjertet, og hvis det føles forkert, så skal du gøre det også sådan, hvis du for eksempel kan lide politik eller noget andet, så fortsæt, følg din drøm, følg det mål, du har, ikke give op, selvom der står 10.000 mennesker og siger, at det kommer aldrig til at ske, det er rigtig dårligt, det du foreslår eller sådan ting der. Bare tro på dig selv, tro på den idé, du har, den kan noget, og du kan nå dit mål. Det tror jeg, det. Det tror jeg godt, Rude. Ja. Tak for det. Det er jeg glad for, at jeg kunne give dig. Og det var sjovt, at du kom ind på det, fordi jeg plejer at runde af med at spørge min gæst om, hvad deres råd til de unge mennesker, der må se med er. Altså, de unge mennesker, som ser med, jamen det, altså,
Ja, det bliver lidt en gentagelse af det, du siger, for det handler om, og efter min mening, at tro på sig selv. Det handler om at lade være med at gøre de ting, eller absolut gøre det, som andre mener er rigtigt. Hvis man bruger en halv liv på at tage den uddannelse, ens forældre mener var den rigtige, så er det ikke sikkert, at det er rigtigt for en selv. Så prøve at stole på sig selv og forsøge at føle sig god nok i en verden, hvor alt for mange hele tiden fortæller en, at man ikke er god nok. Prøv at være selv en god kammerat, et ordentligt menneske. Det er lynhurtigt sådan, at hvis man behandler folk ordentligt, så oplever man lige så stille, at kommer tilbage til. Helt enig. Det var et rigtig godt råd, du havde der, synes jeg. Og jeg vil sige tak, for at du ville være med i dag. Velbekomme. Så vi ses. Velbekomme. Hej. Hej.